Hvad så? Hvad er det, vi skal i dag, kameramand? Vi skal åbne den her Tops Impact UEFA Club Competition 2023-24 box, som jeg vandt i dag. Ja, kameramand vandt i dag. Det er første gang, jeg har vundet noget i sådan en offentlig konkurrence på den måde der. Ja. Så nu skal vi lige her åbne det her plastik. Så i den her boks, der står der, du får 30 kort. Du får et autograph kort. Så får du to parallel cards. Så, altså... Vi kan jo håbe på, at det er en eller anden stor persons autograf, vi får. Jeg tror på Duke Bellingham. Ja, det kunne være vildt. Eller en Mbappe, eller et eller andet, ikke også? Ja, ja. Okay, første tops pakke. Argentina, Fermín López, Oha, Lenny Euro, okay, jeg er faktisk ret vild med kortene. Ja, de er nogle fede kort. Suger også tykkelsen på dem, de føles godt i fingrene. Hvor er vi her? Okay. Fin start. Kevin Durant. Oha! Og kig lige her. Det er et nummeret kort. Der er 25 af dem. Og det er det 12. af dem. Hvad? Så det er nummeriseret. Det kan vi absolut godt lide. Det er det sidste. Hvad får vi her? Får vi noget, vi kan bruge? Rasmus Højlund. Ham kender vi jo. God danske Rasmus Højlund, jo. Og der er Jerov. Der er Brian. Er de andre igen? Og Hamilton. Hell yeah. Jeg glæder mig til at se, hvem der bliver designeret kort. Ricardo Pagano. Gustav Isaksen. Peter Ratkov. Oha! Og det er også et nummeriseret kort. Og Gustav Isaksen. Det kan vi absolut godt lide. Det her. Jamen ved I hvad, så har jeg jo sådan set faktisk trukket pakkerne lige rundt om den, der hedder autografen. Det her skulle være autografpakken. Nu hvor de andre ikke har haft den. Hvem bliver autografkortet? Og så tror jeg, det kommer her. Nummer 23 ud af 99.
signeret og det hele. Ja, ja. Det er også et godt tidskold. Og vi skal lige med min barselspiller. Legacy Scrag.